Jeg står her med Julie Wium fra Mørkhøj Country Line Dancers Club. Julie, hvad laver I her på Gladsaxdagen? Jamen, vi er der for at sprede rigtig, rigtig god stemning, og for at give folk en rigtig, rigtig god oplevelse og en forståelse af, hvad line dance er. Hvor lang tid har du danset line dance? Jeg startede med at være i selve gruppen, da jeg var næsten 5 år, og startede selv med at rigtig at danse med, da jeg var 11. Okay, og I er her i dag, og lige om lidt, så skal I op og optræde, ja, vi optræder op på scenen heroppe kl. 16. Er det sådan, at I inviterer folk ned fra publikum med, eller er det bare jer? Selvfølgelig gør vi det. Vi skal have folk med. Vi skal have folk med at give dem en oplevelse. Hvordan er det for... Er folk gode til at hoppe med? Folk er rigtig, rigtig gode til at hoppe med, typisk, ja. Folk er rigtig, rigtig søde, når de sidder, og sådan, ej, jeg skal med og ud og komme med ud på scenen, og ja. Og hvorfor lige line dance? Man plejer jo at tænke disco eller pole dance, der er så moderne. Hvorfor så line dance? Ja, fordi der er så god en stemning. Det er lidt ligesom at have en lidt ekstra familie. For mit vedkommende i hvert fald, da jeg er vokset op her. Men også på grund af musikken, stemningen, glæden. Det der med at kunne komme ud til andre klubber, og straks så er det en stor familie, uden du egentlig kender personerne som sådan rigtigt personligt, så jo. Hvor stor er jeres klub? Vi er omkring de 50-55 medlemmer. Og kommer der hele tiden nye til? Der kommer nogle gange for den meste nye til, efter f.eks. Gladsaxdagen og andre fester. Når vi har haft i klubben, så kommer der typisk et par stykker og går op og prøver at være med. Og give det sjov og give det forsøg. De fleste bliver. Det lyder godt. Tusind tak, fordi du var med, Julie. Det var så let. Tusind tak.